Hej alle sammen, velkommen til endnu en video. I dagens video kommer jeg til at vise jer forskellige måder, om I kan overleve vinteren på. Fordi seriøst, det har været så koldt her de sidste par dage. Så jeg tænkte på at lave en video, hvor jeg viser jer nogle af de ting, som jeg i hvert fald gør om vinteren, som hjælper sådan lidt med at overleve eller med at klare kulden. Så jeg håber, at I nyder den, og I må have en vidunderlig, fantastisk dejlig dag som altid. Gennem vinteren oplever jeg tit, at min hud bliver rigtig tør. Den mister dens fugtbalance og begynder at få tørre pletter. Jeg har derfor begyndt at passe på min hud, særligt om vinteren, og giver den den rigtige pleje. For at hjælpe min hud med at optage fugt gennem vinteren, er jeg begyndt at bruge denne her Body Shop Warming Mineral Mask, som blandt andet indeholder ingefær, kanel, olie og kaolinler, og som er en maske, som varmer huden op, for at dybt rense huden. Jeg lader masken sidde på i 5 minutter, hvorefter jeg skyller ansigtet med varmt vand. Efter påfører jeg en smule kokosolie, som giver huden masser af fugt, da den modvirker hudens tab af vand. Om vinteren får jeg altid tørre læber. Mine læber sprækker eller føles helt tørre. Huden på vores læber er ekstremt tynd, og derfor er meget følsom over for kulde, da det ingen svedekirtler har. For at pleje mine læber, bruger jeg en læbescrub. Jeg har fundet på en meget nem og sund læbescrub, som fugtgiver læberne. Det man har brug for er noget kokosolie, en lille bøtte man kan have scrubben i, samt noget kokossukker. Det man gør er at tage lidt kokosolie i bøtten og blander det sammen, så det smelter. Derefter blander man det med lidt kokossukker. Og blander hele blandingen sammen, indtil det har en cremet konsistens. Og sådan ser det færdige resultat ud. Man påfører derefter en smule på læberne i en cirkulær bevægelse, indtil man har skrubbet det tørre lag af. Det bedste ved den her scrub er, at den er spiselig og smager faktisk af karamel. Efter tager man en lun klud og tørrer det sidste af, og man er efterladt med dejlige bløde læber. For at fugtiggøre mine læber, bruger jeg den her meget fugtgivende læbepomade, som hedder Burst Beads, og som indeholder blandt andet E-vitamin og peppermynte, som giver en meget frisk duft. En anden ting, som vinteren medfører, er tørre hænder. For at pleje mine hænder og holde dem fugtige gennem vinteren, bruger jeg denne håndcreme fra Body Shop ved navn Wild Rose, som indeholder brasilianske nødder, shea butter og sojaolie, og som er en god fugtgivende creme med en frisk lækker duft. Jeg købte denne creme faktisk for lang tid siden, og jeg har ikke kunne finde den inde på mit værelse, og for et par dage siden så fandt jeg den, og som I kan se, så bruger jeg den rigtig tit. Jeg elsker den faktisk meget. Om vinteren er man som pige altid i risiko for at få blærebetændelse. Det er derfor vigtigt at beskytte ens underliv med mod kulden. For at beskytte min underliv bruger jeg blandt andet strømpebukser med høj talje, som beskytter underlivet. Man kan finde strømpebukser med høj talje i blandt andet undertøjsbutikker, Føtex og Fakta. Jeg købte mine i Fakta. Jeg tager dem ofte på under bukser eller leggings, da det selvfølgelig er for koldt at gå i gennemsigtige strømpebukser. Man kan også købe nogle termobukser.
For at holde mig varm gennem vinteren, går jeg tit i sweaters. Denne grå sweater er lavet ud af uld, som er god til at holde varmen ind. Den er lidt unik, i det er en af skuldersweater, og den er mega dejlig blød og generelt dejlig at have på. Denne hvide sweater er meget blød og varm, og den er god til de der dage, hvor man ikke vil have ens vinterjakke på og bare vil nøjes med en efterårsjakke, da den er god til at holde varmen. Den sidste sweater er en dejlig sød og farverig strikke sweater, som er meget unik, i det er en crop sweater, som går lige over navlen og går ligeledes kun til albuerne. Jeg håber, at I nød denne video, og at I blev inspireret af nogle af tipsene. Husk at holde jer varm og pas på jer selv, og vi ses i min næste video.